denne demo vil jeg vise, hvordan man registrerer timefravær. Jeg starter med at vælge min klasse, 9. B, og mit fag. Det er den første lektion på dagen, jeg er inde, hvorfor der ikke er nogen registreringer at se her. Trykker på dansk, og så vælger jeg de 2, eller 3 eller 4 elever, afhængig af hvor mange der nu er, som ikke er kommet. Bemærk, at det er standardgrunden for institutionen, som er valgt her. Hvis det nu viser sig, at Camilla Knudsen allerede at det er en lovlig registrering, jeg skal lave, så kan jeg bare trykke på den og vælge lovlig. Og det samme med Jette, altså jeg trykker på U'et, så at sige, og hende ved jeg måske er syg. Sådan der. Næste lærer, der kommer ind, gør det samme. Går ind i 9. B. Bemærk, at der nu er et lille D, som viser, at der er dagsfravær registreret. Hvis jeg går ind her, så kan jeg se, at der er registreret fravær i dansk. Jeg har så måske engelsk. Det jeg så skal her, det er, at jeg skal forholde mig til, om de elever, som havde fravær registreret på dagen, også er der i min time. Og det er der ikke nogen af dem, der er, så jeg vælger at bare klikke på dem. Sådan der. Og jeg kan så også sige, at Karen, hun er faktisk heller ikke til engelsk. Lad os gå videre til næste lektion i 9. B, som er matematik. Nu er Camilla faktisk dukket op, så i stedet for at registrere hende fraværende, så klikker jeg her på er mødt. Jette er stadigvæk fraværende, Mette er fraværende, og Karen er fraværende. Og sådan fortsætter man egentlig dagen igennem. Det næste time er så en tysk time. Jeg skal egentlig bare tage stilling til de elever, der nu er, om de er her eller ikke er her. Det kan også være, at Karen kommer for sent. I så fald så trykker jeg på for sent. Resultatet er jo så, at vi får i løbet af dagen registreret, hvis jeg klikker på det lille ikon her med loggen på, så kan jeg se her, at vi får registreret alle timerne i løbet af dagen. Men det var, hvordan jeg registrerer timefravær i netprotokollen.